Vi skal 13,7 milliarder år tilbage i tiden til en tilstand af kolossal høj varme og tæthed. Og ud fra den her tilstand, der skete udvidelsen, og universet udvider sig faktisk stadig den dag i dag. Big Bang-teorien er den mest accepteret for, hvordan universet blev dannet og har udviklet sig. Og i dag lykkedes det forskere på det fælles europæiske forskningscenter CERN at genskabe et Big Bang i et miniformat. Niels Bohr Instituttet ved middagstid. Jeg er klar nu, det er helt sikkert. Et eksperiment, der skal besvare nogle af universets helt store spørgsmål, følges af forskere og andre interesserede via direkte billeder fra CERN i Schweiz. For os er det jo sådan, at vi jo kommer til forhåbentlig at lære noget nyt om, hvordan naturen er sat sammen. Fordi vi har jo en idé om det i dag, og vi har haft i de sidste 40 år en teori, der fortæller os, sådan skal vi naturen virke. Men vi ved også, at den ikke er god nok. Verdens største fysikforsøg kalder nogen eksperimentet til over 20 milliarder kroner. Det finder sted i et 27 km langt cirkelrør, ca. 100 meter under jorden. Protoner sendes rundt i røret, indtil de har nået den maksimale hastighed på 99,99% af lysets hastighed. Ja, få sekunder, og får vi se med den højeste energi, vi nogensinde har stødt partikler sammen før. Med den rette hastighed sendes protonerne på kollisionskurs. En kollision, der skal udløse et slags mini-Big Bang og temperaturer 100.000 gange varmere end solens kerne. Hvad tid skal vi sætte på første kollisioner? We've got both beams up at 3.5 TeV, and we've brought them into collision. Så. Det er anden gang, forskerne forsøger at gennemføre The Big Bang under kontrollerede former, og det har trukket nysgerrige til Niels Bohr Instituttet. Vi søger jo alle sammen, og det har vi jo gjort altid, og nysgerrigheden, det er det, der driver verden. Men det er også et knald, der tidligere har fået folk til at frygte jordens undergang. Jeg har nok sådan trukket lidt på skulderen over det. Jeg tror ikke, man skal være bange for dommedag, og det er nok, fordi jeg heller ikke tror så meget på, at der sidder en langskægget mand oven over det hele. Skal vi se Stapleton Beam? Det er lidt svært at følge med, men pludselig, kort efter kl. 13. Celebrating the first collisions in CMS. Med den her kan vi komme ned tættere på en milliardedel efter, at Big Bang startede. Der kan vi komme ind og sige om, hvor så verden ud på den måde, arbejdede tingene sammen. Så det er derfor, at det er virkelig det er et enormt skridt frem, hvor vi kan virkelig lære noget nyt. Her til aften kan man på gavlen på Niels Bohr Instituttet se et større lysshow udspille sig. Hvad er det, de her dansende lys på gavlen symboliserer, Troels Petersen? Ja. Det er faktisk en, hvad skal man kalde det, kunstnerisk gengivelse af noget af det data, som vi har fået fra kollisionerne på CERN i dag. Så hvad man ser, det er partikler komme hen over facaden, sådan som vi også ser det på CERN. Hvorfor er noget, der fandt sted for små 14 milliarder år siden, vigtigt for os her på jorden i dag? Det er spørgsmål om at forstå universet. Det vil vi gerne. Vi vil gerne forstå den verden, vi lever i, og forstå, hvorfor at universet ser ud, som det gør, og ja, forstå, hvad der er i det. Så det er vores nysgerrighed, der driver os. Men prøv at fortælle os, hvad kan vi bruge det til i vores hverdag, eller kan vi overhovedet bruge det til noget? Man vidste heller ikke, hvad strøm skulle bruges til, da det blev opfundet, men det må sige sig at have haft en vis indflydelse. Jeg kan ikke fortælle dig nu, hvad vi skal bruge det her til. Det får måske aldrig nogensinde en brug. Men der er mange ting, der bliver opfundet som følge af at lave den her type eksperimenter. World Wide Web er en af de ting, der er kommet ud af CERN, og der kommer sikkert mange flere. Og sådan lød det fra en glad partikelfysiker inden for Niels Bohr Instituttet i København. Tak skal du have, Troels Petersen.